Vi står her med Thomas Jans, som er en 14-årig dreng, der bestemt ikke har fået en nem start på livet. Ja. Thomas, prøv at fortælle din barndomshistorie. Den er barsk. Jeg starter med, at begge mine forældre dør. Og så møder jeg det her svin, der hedder Søren Grønhøj, som udnytter mig. Udnytter økonomisk, eller? Nej. Seksuelt. Det er okay, Thomas. Og derfor jeg slår med hovedet med den her fisk. Lad os gøre det. Det er noget, han kan lide, mand. Tag den så. Tag den så. Ja. Jeg sværger så, hva'? Ja. Lad være. Det er sent om natten. Thomas har planlagt det her. Det er en fisk, han har slået med ryggen. Den er vasket med vand, så den er ikke, ja, ikke smålet ud. Han har slået der på ryggen med en fisk. Den er vasket med vand, den er helt ren. Hvad siger du, han har gjort med en fisk? Han har slået der på ryggen med en fisk. Nå. Han er vasket, den er ren, han har vasket med vand i lang tid. Hvad fuck? Hvad skal jeg gøre? Du skal bare, det er helt rent det der. Så du kan lige tørre det på ryggen og sådan noget. Så skal du lægge det til at sove. Hvad er fisk, men også ren? Ja, ja.